fra Hovedgård ned mod, eller op mod Skanderborg. Vi kører med 130 km/t, og vi har en EC4-tog, Litra MG 56 69. Og vi har ifølge sagen lov til at køre 160 km/t, men for at holde tiden ind til Skanderborg har vi bare behov for at køre 130 km/t. Og vi er kilometer 73 ude på strækningen. Og det er jo strækning 23, som den hedder fra Fredericia til Aarhus. Her bliver hastigheden sat ned på 150 km/t, men det har jo ikke noget betydning for os, da vi kører 130. Så har vi lige nogle store sving her, før vi kommer til nogle af de første Skanderborgsøer. Det er et ret kuperet terræn, vi kører i. Det er en flot udsigt i hvert fald ned på Skanderborg, når man kigger til højre. Men det vil man ikke kunne se på filmen her. Så kommer vi hen til, som bliver brugt som teltplads til Skanderborg Festivalen. Kommer vi til den første sø, den ligger her på vores venstre side. Afstandsmærket. Der har vi den næste sø på højre side. Og så umiddelbart efter svinget, så kommer vi hen til en af de teltpladser, som bliver brugt til Skanderborg Festival. Til venstre herefter. Det er det sidste AM-signal i Skanderborg, vi har passeret. Så det næste signal, vi får
station, hvor vi kører 120 km/t. Så er det 400 meter hen til signalet. Og det var en scene, der fortalte os, at vi skulle sætte hastigheden ned til 120. Og fra Skanderborg er der også en forbindelse over mod Ry og Silkeborg og Herning. Det er Arriva, der kører på den strækning.